Ja, man må gerne sige noget, før jeg klapper. Vi klaptræder dagen, så jeg bare for sjov skyld. Jeg kunne selvfølgelig bare starte med video og bare sige et eller andet, men det ved jeg ikke, hvorfor jeg gør det. Og action! God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen. Jeg ved ikke lige, hvordan mit hår sidder. Det er fordi, jeg ligger her i min seng. Så mit hår kan jeg så godt sidde lidt sjovt. Så er det faktisk, før jeg optager videoen, skulle jeg faktisk lige... Jeg skulle lige ræde mit hår, så det ikke sidder sådan helt godnat. Ja, jeg har pakket det der mad ud. Og jeg vil opleve video, men det er gået stå to gange, så jeg er i hvert fald blevet en time forsinket. Og nu har jeg sat den i gang igen. Men ja, nu kører den igen. Og hver del, når det er sådan 4 gigabyte, tager altså en lille times tid. Så der, den her video kommer altså først om halvanden, to timer. Ja, det kan jeg jo se nu. Klokken er 4:20, så den her den kommer først klokken 6 måske. Men jeg har ligget og slappet lidt af. Ja, det var ikke så pænt, da jeg snakkede om min bror. Jeg sad herinde og spiste græssalat i dag. Mens jeg snakkede om min lillebror. Ja, min lillebror er en voksen mand. Han er 47 år. Han er også 5 år yngre end mig, og jeg fylder 52. Og min lillebror er faktisk, jeg tror han er cirka snart 47. Min lillebror er faktisk også ved at være en ældre mand nu. Han fylder snart 50 år. Så jeg skal selvfølgelig snakke. Jeg ved ikke, hvem han er i dag. Og ja, jeg bliver nødt til at... Jeg kan ikke gå og... Jeg bliver nødt til at få det bedste ud med dig. Jeg kan ikke gå med. Det gjorde jeg jo rigtig mange år. Tænkte jeg jo rigtig meget over, hvorfor mine søstre eller min bror, hvorfor de ikke aldrig ringede, hvorfor de ikke besøgte mig, hvorfor de ikke tænkte. Ja. Det jeg stoppede med rigtig mange år siden, og nu er det bare sådan, at okay, jeg kommer så nok ikke til at se dem. Og... Men jeg har altså bror, jeg har søster, jeg har familie, men det er så ikke nogen, jeg har sådan... Ja, de er der et eller andet sted, men det er så ikke nogen, jeg ses eller snakker med. Og det har jeg gjort i... Ja, det er 15 år siden, jeg har set min bror, og det samme med også, jeg har set min far ikke så langt til siden. Jeg så min far i starten af 30'erne, og jeg er 32 år gammel, så er det faktisk snart 20 år siden, jeg har set ham. Og han er over 70 år nu, så ham kommer jeg ikke til at se. Jeg tror heller ikke, jeg skal til hans begravelse der. Det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Så ja, og det er faktisk ikke særlig rart at have en far, eller en mor, eller bror, som jeg faktisk har i livet, man faktisk har. Men som jeg faktisk ikke har alligevel, fordi de er der ikke på en eller anden måde. Jo, de er der, men man har dem ikke alligevel. Og det er jo heller ikke rart for dem, der slet ikke har nogen forældre eller noget. Så det er også omvendt, at det er også mærkeligt at have en far eller en mor, som er i live, men som man ikke har alligevel, fordi de aldrig kontakter en. Og det er sådan lidt underligt. Så, men sådan kan man altså også have det. Men jeg har simpelthen... Men jeg spiste jo det der pizza, jeg har løg, men jeg synes bare, at jeg er blevet sådan lidt mærkelig i min mave, efter jeg har spist det her. Så jeg ved godt, de kan være ret ulækkert. Jeg har faktisk fået lidt, jeg synes, jeg har fået lidt dårlig mave, efter jeg har spist det der burger og pizza, jeg spiste i går. Ja, så udover at jeg har købt for 249 kroner på kredit, så tror jeg også, at jeg har fået lidt dårlig mave. Men det kan altså også være andet, det kan være stress og alt muligt, jeg tror altså. Det har noget at gøre med, at jeg har ikke spist. Det sidste, jeg har spist, er det her i går. Ja, men jeg ved godt, det er sådan nogle pizzerier, og det er blevet ejet af ulækker. De kan være rigtig ulækkere med deres mad, sikkert. Og kød og alt muligt sådan noget. Der. Ja, der kan jo en af dem, der arbejder i pizzerier, der har haft dårlig mave, og ikke lige har fået vasket sine hænder rigtigt. Eller syg, eller et andet sådan noget. Det er altså rigtig ulækkere. Nogle af de, jeg tror, de er rigtig ulækkere, nogle af de der pizzerier. Og det er gammelt, mærkeligt kød. Det er gammelt kød og alt muligt mærkeligt, de putter i. Nogle steder der. Men jeg tænkte mig lige at spise den her pizza.
Ja. Nu har jeg faktisk fået lidt dårlig mave, men jeg tror for så ikke, at jeg skulle have spist. Men nu spiser jeg altså den der halve pizza, fordi der kan altså gå flere måneder, inden jeg spiser igen. Nu varmer jeg den simpelthen op og smider op på et tallerken. Og jeg tænker mig, at jeg vil lige tage et glas mælk. Så lad os få den der pizza her, halve pizza op på tallerkenen. Så nu har jeg betalt for den, og nu har jeg lidt dårlig, så får jeg måske lidt mere dårlig mave, det ved jeg ikke. Men nu gør vi det. Så den sidste fra i går, nu spiser jeg så den om en halv times tid. Ja, jeg skal have pakket mere kød ned. Men fordi det var for stressende. Det var stressende for mig en hel time at gå og snakke. Så lige et glas mælk her. Ja, min bror har faktisk tre børn. Han har to sønner. De må, jeg ved ikke, hvor gamle de er. De er måske 11-12 år gamle nu. Og de ser sikkert også mor på tv, men de ved ikke, hvem jeg er. Jeg har ikke set dem nogensinde. Jeg har ikke set min brors børn. De har heller aldrig sendt fotoer. Jeg har heller ikke hans telefonnummer, og jeg ved, hvor han bor henne, i hvilken by. Jeg vil ikke sige, hvor han bor. Men jeg har ikke set hans børn. Og jeg har selvfølgelig set min mor været foto med det mange år siden. De må være de der 11-12 år gamle nu. Og de ser sikkert også Monko TV, og det kan være nogle af dem, der også skriver til mig på min Monko TV. De der 12-årige på YouTube. De 11-12-årige. Nej, de der 11-12-13-årige drenge på YouTube, så måske ikke skulle, de er ikke gamle nok til at være på YouTube. Så det er måske det, men de ved så bare ikke, at jeg er deres onkel, så de skriver sådan til mig. Så, men de kender nok Monko TV. Jeg er åbenbart blevet meget populær blandt 12-13-årige drenge i Danmark. Det ved jeg ikke hvorfor. Jeg laver ikke børnetv. Jeg laver ikke min YouTube kanal. Jeg laver ikke sådan en Roblox børnekanal. Jeg laver egentlig ikke YouTube for børn. Så jeg ved ikke hvorfor jeg er blevet sådan en blandt 12-årige drenge i Danmark. Ja, jeg har ikke noget mod 12-årige drenge. Jeg føler mig faktisk, tror man skal være 13 år for at have en YouTube konto. Jeg tror man skal være 13 år for at have en Google konto. Så man faktisk slet ikke være på YouTube, når man er kun 10 eller 12 år. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke hvordan det fungerer. Jeg tror ikke du kan få en YouTube konto uden en Google konto. Det ved jeg ikke. Men der er i hvert fald, jeg har fornemmelse, der er rigtig mange børn på YouTube. Og der er rigtig mange drenge, som ikke er gamle nok til at skrive til voksne mennesker. Ja, men det er også derfor, der er rigtig mange af jer, der også bliver blokeret af muligt på min YouTube. Men det var ikke det, vi skulle snakke om nu. Så. Nej, jeg laver ikke YouTube til 12-årige drenge. Det gør jeg ikke. Jeg laver ikke, det er ikke børnetv, mokotv. Så det er ikke sådan lige min målgruppe. Jeg har ikke sådan rigtig nogen målgruppe. Jeg er en voksen mand på 52 år. Det kan selvfølgelig være sjovt for børn og måske få et indblik i sådan en voksenmands liv som mig. Ja, jeg lever nok lidt anderledes end deres egen far. Jeg er måske ældre end deres far, så det kan være, at jeg synes, det er sjovt at se, hvordan en voksenmand kan leve det. Eller de har flere penge end voksne. De har sikkert flere penge end mig, de 12-årige der. Men det kan vi ikke rigtigt. Men der er kommet, jeg har købt meget mere pålæg, end jeg havde regnet med. Ja, der var den der ost der, ja, der kunne holde sig til 16. i 10. Nu gider jeg ikke at pille det hele ud igen, men jeg har stavlet op, den ost kunne holde sig til oktober. Og den her kunne også holde sig til 15. Det er 16. oktober og 15. oktober. Og så er der noget her, det skal spises. Det er den 11. september, og faktisk de her to pølser skal spises. Ja, og
så var der den her pølse, kunne holde sig vildt lang tid. Jeg holdt helt til 23. november, så det er ikke akut. Så er der en helt pakke smør også her, som jeg kan holde. Jeg ved ikke, hvor lang tid den holder. Det er også 1. oktober. Ja, men det der smør tager jeg selvfølgelig hul på, når den her er færdig. Og der var en leverpostej her, der var helt fyldt. Den holder sig til 7. september, så har jeg smidt den anden leverpostej i fryseren. Så jeg har faktisk 2 pakker leverpostej og 4 pakker rugbrød her i fryseren. Og jeg fik pakket de her koteletter her. Der var 11-12 stykker koteletter. Og jeg får sat en dato på 27. oktober. Og det er den der bøf her. Jeg mangler at pakke det sidste ned her. Det skal jeg så gøre i dag. Jeg afgår det bare ikke lige nu. Jeg tager lige en pause, fordi det bliver simpelthen for meget for mig. Og det her kan jo æblejuice. Ja, jeg tror slet ikke, jeg skal drikke noget som helst cola i hele september. Fordi jeg har faktisk tabt 3 kilo. Så jeg har faktisk 12 liter. Også 12 kilo, ja. Jeg har 12 liter cola, og jeg skal, helt klart, jeg skal selvfølgelig ikke drikke 12 liter cola, så tager jeg selvfølgelig på i vægt. Og der er mælk, og der er også 4 mælk her, og som holder sig til, ja, 2. september, det holder sig til søndag, så men det skal jeg jo nok få drukket, jeg har købt 8 liter. Ja, så har jeg drukket det, og så er 7 liter tilbage, for jeg har lige drukket en her. Og så kan vi jo tage... Ja, det kan jo fint ligge her. Der kan vi jo tage 1 liter mere op her. Sådan der. Jeg har 7 liter mælk. 2 yoghurt. Og juice. Gemmer det her. Kan jo gemmes og holde sig resten af måneden. Jeg har en god bøf her. Som jeg vil lave med ris og bayonnaise sauce. Så, men det vil jeg altså gøre i morgen. Fordi nu spiser jeg det der pizza ud løg her. Ja, lang forklaring og skål. Skole til jer. Men det er rigtigt nok. Børnene kan jo lære af mig, hvordan deres liv måske vil blive som voksen, hvis de ikke passer deres skole, og hvis de ikke er fornuftige med deres penge. Så kan man selvfølgelig lære lidt af mit liv. Ja, det var der en, der skrev kommentar på min YouTube. Jeg er en god inspiration for de unge, at de skal lære at spare penge op. Og ikke købe på kredit. Jeg ved ikke lige præcis. Men han fik et like. Men det er rigtigt. Så... Ja, men det kan være... Nu gav jeg det like. Jeg synes, det var meget sjovt skrevet. Det er selvfølgelig nok bare en tosset mand med en falsk YouTube-konto som så vanligt. Men han fik et hjerte der, så den er fastsat. Men det var selvfølgelig nok ikke venlig med. Det var nok sådan noget ironisk og grimt med. Men det var meget sjovt skrevet. Det var selvfølgelig rigtigt nok. Ja, men jeg ved ikke, hvad vi skal. Ja, jeg tror bare, jeg vil stoppe videoen. Jeg skal stoppe videoen. Jeg har optaget rigtig meget. Jeg tror bare, jeg vil se noget Netflix. Jeg vil vente en halv times tid, til det her er varme færdigt. Og så vil jeg se noget Netflix. Ja, godt.